Jeg er i gang med min Elisabeth bluse fra Petit Knit, og jeg er nu nået til den her pind, hvor jeg skal have samlet mit bærestykke, så jeg kan strikke rundt. Jeg er altså færdig med at strikke de her dobbeltstrikkede forkanter ned i begge sider. Jeg er sluttet her på venstre side, hvor jeg lige har strikket en pind fra vrangsiden, hvor jeg har strikket 2 vrang sammen, så jeg altså nu har 6 masker tilbage i den her dobbeltstrikkede forkant. Det første jeg gør, det er lige at strikke ret hen over de her 6 masker, jeg har siddende her. De 6 masker, dem lader jeg sidde her på den lille rundpind, og så fortsætter jeg simpelthen hen over alle maskerne her på mit bærestykke, indtil jeg har 6 masker tilbage på min pind, som altså er de 6 masker, der hører til vores forkant i højre side. Så nåede jeg altså hen til den anden ende af mit arbejde her, og har kun 6 masker tilbage, som er dem, der hører til min højre forkant her. De her 6 masker, de skal nu strikkes sammen med de 6 masker, der sidder her på den lille rundpind fra min venstre forkant. Den højre, den ligger øverst her, og så skal jeg altså strikke 2 ret sammen med en maske fra den forreste pind og en maske fra den bagerste pind. De masker, der sidder her på den forreste, de sidder meget stramt på pinden, fordi at de lige nu sidder på en pind 4 og faktisk er strikket på en pind 2,5. Så hvis det bliver for stramt for dig at sidde med, så kan du altså flytte dem hen på en mindre rundpind, når du strikker de her masker sammen. Men nu skal jeg lige finde mit garn en gang. Det har jeg her. Og så får jeg altså strikket, sådan så at jeg går ind i en maske på den forreste pind. Dem skal jeg nok lige have godt ud på spidsen. Sådan der. Og en maske fra den bagerste pind. Og så tager jeg garnet med igennem begge masker. Og lader begge masker glide af. Sådan der. En maske fra den forreste pind. Og en maske fra den bagerste pind. Ret igennem begge to. Og lad begge masker glide af. Og det gør jeg med alle maskerne her. Det var den sidste af de her masker, der skulle strikkes sammen, og mit bærestykke er nu blevet samlet, sådan så jeg kan fortsætte rundt. Min omgangsstart, den kommer til at ligge her, så jeg sætter lige en markør, og så er det altså bare med at fortsætte rundt, i stedet for frem og tilbage.